IT-branchen generelt, og det vil du også vide ud fra IT-universitetet, det er jo sådan, at der ikke er så mange kvinder i vores branche endnu. I Microsoft er vi egentlig okay repræsenteret. Vi har 30% kvinder, og det kan man sige. Det er jo stadig under halvdelen, men det er faktisk en stigende tendens, vi har set de sidste mange år, som vi aktivt har arbejdet for. Vi har faktisk brug for alle de drenge og piger, der har lyst til at lave noget med teknologi. Man har en meget stor tendens til, tror jeg, at tænke, at det er alle dem, der har siddet og spillet computerspil hele livet og sådan noget, og det behøver det jo slet ikke at være. For det er sådan, det er et virkelig kreativt fag. Jeg kan virkelig mærke det også, når man er derude, at de også får lov til at se, at der er nogle kvinder, der er der. Ja. At vi også bare synes, at det er mega fedt. Altså, jeg kan vildt godt lide sådan selve programmeringsdelen. Ja. Så det synes jeg er vildt spændende. Jeg kunne godt tænke mig i hvert fald i nogle år at arbejde som sådan en full stack developer, hvor jeg laver hele smøren helt fra bunden og helt til det ydre, hvor jeg også får lov til at sidde og være kreativ med det. Det er den bedste måde, hvis man gerne vil sådan påvirke verden eller løse nogle af vores helt store udfordringer. Ja. Sådan noget. Kurere kræft eller løse klimaudfordringerne og beregne sig frem til, hvad kan vi gøre. Alt det kræver jo faktisk en teknologisk indsigt, og man kan arbejde med data. Ja. Og det tror jeg måske er nogle af de historier, vi glemmer at fortælle. Det er jo det her med at sige, at teknologi er jo ikke bare for teknologiens skyld, men den måde, det påvirker alle industrier. Hvad drømmer du om? Altså, så hvad er det, du tænker med den her uddannelse, du har valgt, at du kan være med til at revolutionere? Altså, jeg vil vildt gerne lave noget, hvor man virkelig kan sørge for, at IT kan gøre, at deres hverdag bliver nemmere. Ja. Vi har været med til at lave et projekt, hvor vi skulle hjælpe nogle socialrådgivere med at gøre sådan hele deres hverdag nemmere, så de kunne bruge mere tid på sådan børnene. Jeg vil gerne lave noget, hvor vi kommer til at hjælpe nogle mennesker.